De fleste forbrugere hos Struer Forsyning kan fra 2014 til 2016 se frem til installation af fjernaflæste forbrugsmålere. Det betyder blandt andet, at du ikke længere skal huske at aflæse og indsende det årlige selvaflæsningskort. Det sker nu automatisk via internettet. Derudover giver de fjernaflæste forbrugsmålere dig på sigt mulighed for at følge husstandens eller virksomhedens forbrug time til time via computer eller tablet. På den måde kan du analysere dit forbrug og sætte fokus på energibesparende tiltag. Tidspunktet for udskiftning af forbrugsmålere hos netop dig afhænger af, hvor du bor i Struer Kommune. Der kan gå op til 2 år, inden vi kommer på servicebesøg. Vi skal nemlig udskifte i alt 14.900 el-, vand- og fjernvarmemålere i kommunen. Inden vores servicebesøg lægger vi en seddel i din postkasse med dato og cirka tidspunkt for vores besøg. Som udgangspunkt skifter vi forbrugsmålere på en gade eller vej ad gangen, så du har mulighed for at bede dine naboer om at give os adgang, hvis du ikke selv kan være hjemme. Alternativt kan du ringe til vores montør og aftale en ny tid. Servicebesøget er gratis og tager kun 20 minutter, når du på forhånd har sikret, at hanerne på dine fjernvarmemåler og vandmåler uden problemer kan åbnes og lukkes. Derudover er det vigtigt, at du inden vores besøg har fjernet eventuel afdækning eller afskærmning, så vi kan udføre arbejdet effektivt. Er du i tvivl om noget, kan du læse mere på www.struerforsyning.dk eller kontakte os på telefon 96 84 22 30. Du hører fra os, når vi er klar til at skifte forbrugsmålere på din vej. På gensyn.